Skal lige være klar. Ja. Velkommen tilbage. Det er gået cirka en halv times tid, og nu har den været i ovnen her i cirka 25 minutter. Og vi er klar til testkørslen. Så Peter, hvis du lige vil illustrere, hvad det er, vi har begået her, så skal jeg forklare, hvad det er, vi ser på billederne. Jeg tror lige, jeg bruger en T-ske her som pegepind. Jeg skal lige bruge en T-ske som pegepind. Her er vores køleribbe. Nedenunder her har vi monteret pelletelementet. Her sidder vores lille blæser, som vi har købt ved en lille kinøjser oppe i byen her. Hernede under, der sidder så den måde, vi har valgt at samle på, og det har vi så skjult med gaffeltape af hensyn til patenthavs- og ophavsretslige forhold. Det er meget, meget hemmeligt, men det er noget med nogle sorte og nogle røde ledninger, som er sat sammen. Så hvis alt går vel nu, og jeg stopper cigarstikket i herovre og trykker på knappen, så sker der ligesom en af to ting. Enten så bliver det meget spektakulær video med hvide røgskyer, eller også så vil vi se den her rotere og forhåbentligvis mærke, at den bliver varm på den her side. Så hold på hat og briller, vi er klar. Og så trykker vi. Yes! Yes! Sådan. Mission accomplished. Reconstructing køleskab. Sådan, og den bliver varm her på ydersiden, det vil sige, at den nu køler på indersiden. Det er simpelthen sådan her, du laver et køleskab, når det er eksploderet. Komplet vejledning. Alt er... Og vi siger lige, prøv ikke på det her hjemme, vi er professionelle. Ja, det er meget vigtigt at understrege. Men I kan altid ringe, hvis der er noget. Vi har åbent på vores gør-det-selv-telefon, så der kan I altid ringe, hvis I lige står og har brug for det hjælp. Så sådan er det. God fornøjelse derhjemme.